nogle seks skud. Jeg kunne se, at den ene var langt nede. Det er altså, det tog også bare på de fem klokker. Klokker. Det er klokke klart. Nej, den du har dernede, den tæller ikke i forvejen. Nedlagt. Jeg er din bærmås. Så tog det ud for mig. Det gør, fordi
Hvad vil du helst tage? Vandmeloner? Eller honningmeloner? Hvad fanden er det for nogle meloner? Jeg har ikke fanget på det, så det er ikke helt at sige, hvad for nogle det er. Det er nok på de fem meloner, der er sådan. Hvad er
den til at se. Der er sort nok sammen til at se. Cirkel, det har ikke noget at gøre med kirsebær.